Bilderberggruppen blev i årevis holdt hemmelig. Når den blev påpeget i artikler og bøger, blev det tilbagevist som konspirationsteori, og enhver beretning blev frem til 90'erne betegnet som en myte. I dag kender de fleste navnet, men de færreste ved fortsat, at Bilderberggruppen er stiftet af en nazistisk gruppe i 1954 og i hvert fald dengang havde en skjult agenda om at styre verdens politik gennem et skyggekabinet af topledere. Bilderberggruppen er en international og uformel forening af indflydelsesrige mennesker, som mødes en gang om året på skiftende store hoteller. Gruppen mødtes første gang på Hotel Bilderberg i Holland, 1954. Indtil for 10-20 år siden har dens eksistens været benægtet, men de årlige møder tiltrækker i dag et så stort sikkerhedsopbud, at de er anerkendt. Gruppen er startet af Dennis Hale, Josef Ratzinger, David Rockefeller og prins Bernhard af Holland. Hovedkontoret ligger i dag i Leiden, Holland. Bilderberggruppen omtales officielt som en diskussionsklub for indflydelsesrige medieledere, politikere, diplomater, kongelige og forretningsfolk. Der har kun meget sjældent været omtale af Bilderberg i de danske aviser, senest i Berlingske Tidende 16. januar 2000, under overskriften Den skjulte agenda. Et citat herfra. I næsten 50 år har et skyggekabinet bestående af Vestens mest magtfulde mænd og kvinder mødtes i al hemmelighed. Tony Blair er med i klubben. Samtlige amerikanske præsidenter siden Eisenhower har også været med. Det samme gælder den britiske regerings spidser. Bilderberggruppen holdt sit første møde i 1954 på Hotel Bilderberg og Isterbæk, Holland, og har formentlig herfra fået sit navn. En af de officielle initiativtagere var den hollandske prins Bernhard, tidligere medlem af den nazistiske elitestyrke, Heinrich Himmlers Schutzstaffel, SS, og i øvrigt ansat ved IG Farbens afdeling i Paris. Da han i 1937 giftede sig med prinsesse Juliana af Holland, blev han samtidig hovedaktionær i Dutch Shell og Ild, sammen med engelske Lord Nathaniel Mayer Victor Rothschild, som havde tætte forbindelser til de engelske efterretningstjenester, MI5 og MI6. Det var netop Lord Rothschild, som efter krigen sammen med dr. Josef Ratzinger opfordrede prins Bernhard til at tage initiativet med Bilderberggruppen. Ratzinger havde et unikt kontaktnet, som strakte fra Vatikanet til det engelske kongehus, og han var personligt bekendt med David og Nelson Rockefeller og John Foster Dulles, daværende CIA-direktør Walter Bedell Smith og C.D. Jackson, der alle som en havde enten handelsmæssige eller ideologiske forbindelser til nazisterne. C.D. Jackson var manden bag Life Magazine og et prominent medlem af Concilion Foreign Relations, fra hvis centerkreds Bilderberggruppens kernefortat hentes i dag. Dette råds historie går oprindeligt tilbage til 1921, hvor det blev etableret, officielt af præsident Wilson med det erklærede formål at skabe en verdensregering baseret på globale finanssystemer. CFR, Concilion Foreign Relations, der havde udgangspunkt omkring den Rothschild-kontrollerede Rhodes Trust, blev støttet af blandt andet John Davis Sohn Rockefeller og Carnegie, begge Rothschild-forretningsforbindelser, blev hele det amerikanske statsapparat under præsident Roosevelt herefter nærmest pakket med CFR-medlemmer, og sådan har det været lige siden. Medlemslisten er offentlig og omfattende med navne som for eksempel Kissinger, Rumsfeld, Bush, Holbrooke, Tinsky, Cheney, McCain og Vance,
CFR har i dag omkring 5.000 medlemmer og er officielt en non-profit medlemsorganisation til at øge forståelsen for USA's udenrigspolitik. CFR's medlemmer udvælges blandt politikere, bankfolk, advokater, videnskabsfolk, militær og CIA samt andre personer i medieverdenen. Da Bilderberg-gruppen blev formet i 1954, var det med aktiv støtte og deltagelse fra ledende medlemmer af CFR. Det samme var tilfældet, da The Trilateral Commission udsprang af Bilderberg-gruppen knap 20 år senere. Ligesom Bilderberg-gruppen undgår CFR's aktiviteter den brede offentlighed, trods det faktum at topledere fra alle store medier er med i møder og diskussioner, eller måske netop derfor. Den legendariske udgiver af Washington Post, Katharine Graham, var med og er citeret for at sige om CFR-møderne: der er nogle ting offentligheden ikke behøver at vide om os. Historierne om CFR som vejen til succes er talrige. Præsident Clinton blev medlem i 1991, da han var guvernør i Arkansas. Året efter blev han præsident. Hans hustru, Hillary, kom med i det gode selskab. Hun blev derefter demokraternes spidskandidater og er i dag USA's udenrigsminister. Der er kun ganske få amerikanske ministerposter, som ikke er bemandet med medlemmer fra CFR, som er placeret på topposter i alt fra universiteter og store industrikoncerner til CIA, NSA og NASA. Oren Russos film fra 2006, America, Freedom to Fascism, og filmen fra 2007, Sadia i Stedmove, har skabt betydelig debat om CFR som et instrument for den reelle magt, en debat som dog ikke føres i klassiske medier. En præcis tilsvarende organisation med samme formulerede mål om en verdensregering er The Trilateral Commission, etableret af CFR-formand David Rockefeller Jr. i 1973. Her består medlemmerne af eliten inden for international politik, handler og erhvervsliv. Ideen om The Trilateral Commission blev præsenteret af Rockefeller og godkendt på Bilderberg-mødet i 1972. Rockefeller finansierede selv organisationen, der var en realitet året efter. The Trilateral Commission består ifølge egne oplysninger i dag af ca. 390 medlemmer. Et mangeårigt dansk medlem er økonomi- og erhvervsminister Lene Espersen, der tillige er medlem af Bilderberg-gruppen. Tanken med Trilateral Commission var at skabe et globalt Bilderberg, hvor Bilderberg er begrænset til medlemmer fra Vesteuropa, Canada og USA. Omfattede Trilateral Commission også Asien og skaber dermed en verdensomspændende platform. Bilderberg-gruppen sidder tungt på både EU og NATO og har gjort det i årevis. Thatcher, Blair og senest Gordon Brown er medlemmer af Bilderberg, og det samme gælder statsministre fra hele Europa, Danmark inklusiv. EU-præsidenterne Prodi og Barroso var Bilderbergere, og siden Josef Luns i 1971 er alle NATO-formænd startet som medlemmer af Bilderberg, for derefter at blive generalsekretærer. Anders Fogh Rasmussen er seneste eksempel. CFR har afgørende og direkte indflydelse på amerikansk indenrigs- og udenrigspolitik, og Trilateral Commission har nære forbindelser finanssektoren samt i globale organisationer som WHO og Verdensbanken. Bilderberg-gruppen skaber så forbindelsen til de gamle formuer, som finansierede nazismen under 2. verdenskrig og fortsat dominerer de globale industrier, og dermed er styringsmuligheden komplet. Disse gamle formuer var både tyske og amerikanske. Der blev skabt styrtende rigdom i USA,
hvor enkelte firmaer gjorde forretninger med nazisterne længe efter, at USA var gået ind i krigen. Først 50 år efter krigen er sagsakterne blevet offentlige. I 1941 havde i 171 amerikanske firmaer investeret mere end $420 millioner i nazistiske firmaer i Tyskland. De amerikanske ejere var for eksempel Rothschild, Rockefeller, Harriman og Prescott Bush, far til CIA-direktør og præsident George W. Bush og bedstefar til præsident George W. Bush. Havde det ikke været for Ford Motor Co., som leverede kørende materialer og det Rockefeller-ejede Standard Oil, der sendte olie til Nazi-Tyskland via Spanien, ville Hitler ikke have været i stand til at invadere Rusland. Blandt de tyske ejere var den mest fremtrædende nok topnazisten Martin Bormann, som med stor sandsynlighed via et globalt netværk på mindst 750 firmaer gjorde forretninger med blandt andet Rothschild-familien helt frem til sin død i luksuseksilet i Argentina i 1980. Den eneste danske deltager i det stiftende møde i 1954 var daværende forsvarsminister Ole Bjørn Kraft, konservativ. Her er nogle af de øvrige danske deltagere gennem de senere år. Bodil Nybo Andersen, tidlig direktør for Nationalbanken. Tage Andersen, tidlig ordførende direktør for Danske Bank. Ritt Bjerregaard, tidlig EU-kommissær og minister. Hakon Christensen, ØK-formand. Ove de Løvren, tidlig chefredaktør på Berlingske Tidende. Uffe Ellemann-Jensen, tidlig udenrigsminister. Poul Hartling, statsminister 1973-1975. Per Hækkerup, udenrigsminister, økonomiminister med mere i 60'erne og 70'erne. Connie Hedegaard, tidlig miljøminister. Anders Eldrup, administrerende direktør i DONG, medlem af Bilderbergs styrekomité i 2001-2003 og i 2008. Jens Kampmann, trafikminister 1971-1973. Jens Otto Krag, statsminister 1962-68 og 1971-1972. Mogens Lykketoft, tidlig finansminister og udenrigsminister og tidlig formand for Socialdemokraterne. Mærsk Mc-Kinney Møller. Prins Axel. Tøger Seidenfarten, chefredaktør på Politiken, medlem af Bilderbergs styrekomité i 1995-2003. Henrik, prins Gemalen. Harbert Pundik, tidlig chefredaktør på Politiken. Flemming Ruse, journalist og kulturredaktør på Morgenavisen Jyllandsposten. Jørgen Sløimann, journalist, chefredaktør, tidlig direktør for TV2. Terkelem Terkelsen, redaktør på Berlingske Tidende. Fritz H. Schur, Fritz Schur-gruppen. Helle Thorning-Schmidt, Socialdemokraternes formand og nuværende statsminister. DONG-formand og Bilderberg Anders Eldrups hustru er i øvrigt tidlig direktør for JP, Politiken og nu for TV2. NATO's generalsekretær Anders Fogh Rasmussen er medlem af Bilderberg, ligesom disse af hans forgængere, Josef Luns 71-84, Lord Carrington 84-88, Willy Claes 94-95, Javier Solana 95-99, Lord Robertson 99-04, Jab G. Die Hupse for 04-09. Stort set alle præsident Obamas nære politiske rådgivere er medlem af Bilderberg, for eksempel udenrigspolitisk rådgiver Zbigniew Brzezinski, udenrigsminister Hillary Clinton, forsvarsminister Robert M. Gates, stabschef Emanuel Rahim, finansminister Timothy Geithner, generalmajor Eric Holler,
stabschef Mark Lippert og indenrigsminister Janet Napolitano.